afleverer til Flemming Johansen, chef for African i København. Ja. Så det er på grund af Flemming har Ja, han är inte här idag. okay. Nej. Og så jeg afleverer til dig, hvis jeg må spørge. Ja. Mitt namn är Martin. Ja. Martin, jeg afleverer den til Martin. Ja. Martin, jeg har afleveret den der røde fra Aceh Sumatra National Reserve. Ja. Det der. Okej. Ja, fint. Tusind tak. Ja, tusen tack. Jeg håber, det er lyst. Ja, precis. Vi kommer fra Aceh. Ja. Det er et stort krig derovre. Ja, jeg ved. Jeg ved. Ja, godt. Tusind tak. Okay, tack. Tak til dig. Tack.